Ja, kan jeg lige komme forbi? Sorry. Nå, du skal... Hvor skal du? Du skal også til Mallorca, kan jeg se. Det bliver hyggeligt. Ej, hvad fanden siger han? Hvad helvede siger han, mand? Seriøst. Du forstår, hvad han siger? Jeg kan sgu ikke forstå, hvad han siger, mand. Det er jo sygt vigtigt, det her. Ja, nummer hvad? Ej! Jeg kan ikke forstå en pik af, hvad han siger. Hvad ej, for helvede, han... Ej, det mener de simpelthen bare ikke. Det kan ikke være den rigtige kaptajn, det der. Jamen, det tror jeg ikke på. Der må... okay, her kommer den rigtige. Nej, det er simpelthen løgn. Okay, hvad sker der? Hallo? Ej,